Hej, jeg hedder Jesper Larsen. Jeg er clairvoyant. Jeg har i 10 år forsøgt mig som selvstændig alternativ behandler. For at være helt ærlig, så har det ikke været nogen stor succes. Jeg har smidt penge efter en masse forskellige ting, som ikke gav noget. Jeg brugte penge på hjemmesider, brochurer, visitkort og har gennemsnitligt haft et underskud på omkring 1000 til 1500 kroner om måneden. Og det eneste jeg egentlig bare altid har drømt om, det er det her med at kunne leve af og hjælpe mennesker. Og så for 8 måneder siden, der mødte jeg Martin, og han fortalte mig lidt om, hvad det er, han arbejder med, og sådan, jeg synes, det lød rigtig spændende. Han havde nogle rigtig interessante tanker omkring det her med, hvordan man driver virksomhed, og også fik sådan lidt fornemmelsen af, at han havde nogle værktøjer til ligesom at kunne komme hen til det og leve af at være selvstændig. Så jeg synes, det lød rigtig spændende, det han havde at sige. Så jeg besluttede at ringe til ham og ligesom få et samarbejde i gang og få hjælp til søgeoptimering. Og jeg forstår ikke, hvad det er, og det gør jeg stadigvæk ikke, men altså, jeg kan bare se, at det virker. Og noget af det, Martin har hjulpet med, er at holde fokus på, at det er, at min virksomhed ikke er til for mig, men er til for de kunder og klienter, som kommer og gerne vil have min ydelse. Så han har givet min forretning et mere professionelt løft, kan man sige. Så hvis du er parat til at ligesom tage din forretning til næste skridt, så det bedste råd, jeg egentlig kan give, det er det her med at sørge for at få noget professionel hjælp fra en, som faktisk ved, hvad det er, han snakker om. Jeg havde selv en masse forudfattede meninger om, hvordan man drev forretning, og som sagt, altså uden det store held. Og plus, at det at have Martin sådan, til at ordne alle de her markedsføringsmæssige ting, det gør også, at jeg frigør en masse energi i mig selv, en masse ressourcer, så jeg kan koncentrere mig om det, som jeg er bedst til, nemlig at hjælpe mennesker. Så det er en god investering, også selvom at jeg var lidt bange i starten for, at jeg skulle have så mange penge op ad lommen til SEO. Men må bare sige, at på rekordtid har det faktisk betydet, at jeg har femdoblet min omsætning, og gør, at jeg i dag, altså i den heldige situation, at jeg rent faktisk kan leve af det. Jeg kan leve af den passion, jeg har, og hjælpe mennesker, og det er en glæde at kunne stå op hver dag og bare tænke, i dag skal jeg bare ud og lave det, som jeg har det allerbedst med. Og det har rigtig meget at gøre med den måde, som min virksomhed i dag bliver markedsført på.